til hver kommune og Søndermarkskole og så videre. Sikke en dejlig dag, vi har i dag. Vi har skrevet under på, at vi er med vores FCK Talent har lavet en samarbejdsaftale med Søndermarkskolen og Frederiksberg Kommune, som sikrer, at vores unge drenge på FCK Talent får en samlet hverdag, så de kan fokusere rigtig meget på fodbolden. Men de har samtidig også gået på en ganske almindelig dansk folkeskole og får lidt af både af det der meget fokuserede fodbold, men de også får, hvad kan man sige, en hel folkeskole med i parken. FCK er vores klub, det er byens hold, og alt hvad der ligesom kan være med til at understøtte det og gøre det nemmere for FCK og også de fodboldtalenter, som går her, det vil vi selvfølgelig gerne bidrage til, så jeg er utrolig glad for det. Vi har en stor skole, som er stærk, men som nu får et tydeligt afsæt, og jeg er helt sikker på, at det kan både inspirere og gavne også dem, som ikke er en del af talentholdet på Søndermarkskolen, og så giver det jo bare rigtig god mening. Det er vigtigt, fordi jeg tror grundlæggende på, at bredde og elite ikke er hinandens modsætninger, men er hinandens forudsætninger. Og jeg tror på det her med, at vi også i folkeskolen kan rumme dem, der er eliten et eller andet sted, og kan gå hen og blive eliten. Det tror jeg på at gøre med til at løfte alle og give et rigtig, rigtig godt image til Søndermarkskolen, men så skal der heller ikke være nogen hemmelighed, at for Frederiksberg og for mig og som FCK-fan, så synes jeg, det er mega fedt, at FCK's talenter går på en Frederiksbergs folkeskole. For det første, så synes jeg, det er enormt vigtigt, at de unge mennesker, de faktisk får en fuld uddannelse og får et helt liv, kan man sige, både med fodbold og skole. Men udover det, så ligger vi selvfølgelig også lige ved siden af. Og som skole, så kan vi jo se, at der er nogle fordele i, at vi får FCK ind. Der er noget PR i det for os. Der er også et rigtig godt samarbejde, at vi kan skabe nogle rammer, som gør, at de kan spille fodbold i skoletiden. Og samtidig så kan de bidrage med at give os noget tilbage i forhold til noget mental træning for vores elever. Og rigtig mange andre samarbejdsområder, som vi har drøftet i fællesskab. Selvfølgelig skal træne rigtig meget for at blive god og komme i toppen af verdenseliten, som vi gerne vil være, og vores spillere gerne skal være. Men samtidig tror vi også rigtig meget på det hele menneske, på det holistiske syn om, at du også skal have andre ting med, og blandt andet en faglighed og boglighed i forhold til skolearbejdet, men også at det nogle gange kan være rart at møde andre mennesker, som ikke kun tænker fodbold. Og så håber vi ikke, der er for mange klassefester, men på den gode måde også, at der er et socialt liv omkring en skole, som gør, at børn også og drengene får noget andet input, end kun det, vi kan give dem. Samtidig med så bidrager det også til, at Søndermarkskolen får en tydeligere profil og får skærpet både sin anseelse og interesse for andre. Så jeg håber også, at det bibringer skolen noget, udover det bibringer de her elever og unge talenter en rigtig god skolegang og kobling mellem SK og skolen.